Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer, hvordan man får Deadpool. Der ligger der en pistol. Og så går jeg ind til ham her, Bassmanden her. Og så der ligger der en pistol. Og så skal I gå ind i game. Og så gå ind i en random toilet. Shhh, det skal jeg sige. Jeg viser det. Den er egentlig så skal I lande her. Det er meget svært at gøre med en hånd. Det er bare min almindelige verden, og så kan man starte den i en anden en af sådan en her. Altså igen og igen og igen. Da-da-da! Jeg gør det lidt senere, fordi det er meget svært. Den er det nyt, efter jeg ventede. Er der ikke et våben, som jeg har lyst til at have? Sådan, så... Skar! Prøv at skar. Og så kommer hvad? Der er shotgun herinde. Der er ikke så meget Fortnite. For sidste. Hvor er pump? Der er ikke noget pump herinde. Fordi jeg ikke kan vise det, for det er fordi jeg ikke er ballpæt. Bare mænd, jeg har penge til det. Det er sådan en, der jeg skal lande i. End med dig? Den der blå ting, der lige der. Jeg er over. Den her, der er her, skal I gå ind i. Klikker i firkant. Skal det. Og så har I Deadpool. Sådan får I Deadpool.